Her, og vi vil gerne snakke lidt om, hvordan med foreningen og akvarieforeningen og sådan nogle ting. Det vil jeg gerne lige høre lidt om, og selvfølgelig spørger jeg også, hvordan det overledes. Ja. Men altså vores forening, jo, vi har det rart. Det er en forening, hvor vi snakker sammen om akvarier. Vi har nogle folk, der ved en masse, så har vi brug for en viden om et eller andet, så kan vi bare spørge, og så får vi noget at vide. Kommer så ud og hvor er det, har I sådan et kæmpe netværk, hvor I kan finde ting og sådan? Det er klart, vi har jo internettet, hvor man kan finde mange ting, men internettet har jo den ulempe, at der er lige så mange forkerte ting, som der er rigtige ting, som man skal kunne sortere, og det er svært, når ikke man ved det på forhånd. Ja. Når du kommer ud i en akvarieforening, så har du en masse, der har beskæftiget sig med det her i 10, 20, 50 år måske, og som virkelig ved, hvad det drejer sig om. Og hvis nogen siger noget forkert, skal de nok blive rettet. Der skal nok være en eller anden, der siger, nej, det passer nok ikke helt, fordi jeg har altså den oplevelse. Nu har jeg i 30 år gjort sådan og sådan, og det virker, ikke? Hvor man på internettet kan få en eller anden, der har prøvet tre gange måske, ikke? Han har altså holdt en gruppe i et syltetøjsglas, og så ved alt om akvarie på den måde, og fortæller en hel masse ud fra det. Der har vi altså nogen, der virkelig har en erfaring, der kan fortælle, hvad drejer det her så om. Ja, der er nogle gange, hvor det er nogle røverhistorier, man sidder. Jeg har set mange røverhistorier, desværre også i nogle forretninger indimellem, men ja, generelt på nettet, så er der mange røverhistorier. Ja. Så man skal tage det med et gran salt, det man ser på nettet. Ja. Der er jo ingen censur, der er jo ingenting på nettet. Enhver kan sige hvad som helst og lægge det op på nettet som en sandhed. Ja, men der er så fordel at komme øje til øje med folk. Og ikke alene det øje til øje, men der er som regel også flere samlet. Så hvis en ikke helt er sikker på, hvordan der er ledet, er der måske en anden, der kan supplere og sige, nå jamen, så er der lige sådan og sådan. Ja, for det så. Der er jo også nogen, der har måske en erfaring med på den ene måde, der lykkes, og nogen har, der er det ikke lykkes med den måde, og, det er klart, ja. Og sådan noget. Der kan man jo så finde ud af. Og det er jo natur, vi snakker om her, så det er nogle komplekse forhold. Ja. Så nogle gange virker en ting, nogle gange virker en anden ting. Og det er selvfølgelig, fordi det er et samspil. Og hvis der er noget skævt et sted, kan det reddes op med noget et andet sted i en situation. Det kan være noget andet, der er skævt en anden dag, og så er det selvfølgelig en helt anden, man skal gøre for at redde det samme op. Ja. Jamen, der er jo mange ting, man kan bruge en forening til. Der er jo, det er jo også det sociale, kommer i foreningen. Ja, der er et meget socialt aspekt også. Vi hygger os, vi har det rart. Ja. Vi har vores hjemmemøder en gang om måneden, hvor vi kommer hjem privat hos en akvarist og ser hans akvarier. Det kan være en dreven akvarist, hvor vi siger, hold kæft, hvor er det flot. Det er virkelig noget, han kan det der. Eller det kan være en helt nybegynder, som så kan give nogle gode råd og sige, se, det du har gjort der, det er måske ikke helt godt, hvis nu prøver at gøre sådan og sådan, så bliver det meget bedre. Ja. Og på den måde kan vi altså komme hos hinanden, og vi kan hjælpe hinanden, og vi kan snakke om akvarier, og så snakker vi selvfølgelig om hele verden ved samme lejlighed. Og det er klart, det er jo ikke kun akvarier, vi snakker. Men det er også, jeg tror også, det er godt, at man lærer at komme i en forening, man lærer om, hvordan en forening kører. Altså, at man lærer om demokrati, og man lærer om hvordan man kører en bestyrelse, og hvordan man kan køre det galt, og hvordan det kan gå godt, og sådan noget. Tror jeg er meget godt. Hvordan man kører en bestyrelse, det er jo kun bestyrelsen, der lærer det. Der er nogen, der kun er interesseret i at komme i foreningen for at snakke om akvarie, og for at lære noget, og få den hygge, der er der. Og okay, det er så også helt fint. Men de forstår jo så også, at der er en bestyrelse, der kører, og der er noget arbejde. Ja, der ligger noget arbejde bagved, og det er der så nogen, der tager sig af. Ja. Det er, tror jeg, er meget sundt og også have en fornemmelse af. Ja, det er klart. Ja. Og selvfølgelig, når man sidder som almindelig medlem, kan man så også ligesom fornemme, at der er nogen, der laver et eller andet bagved. Ja. Der skal arrangeres foredrag, der skal arrangeres møder, der skal arrangeres ture, og vi skal have
noget at vide. Vi skal have vores blade ud. Vi har et blad, vi sender ud til vores medlemmer. Hvor mange trykker I af blade hver gang? Vi trykker omkring 100 stykker hver gang. 100 blade, ja. Og det er så et spørgsmål om, det er nogen for mange, men det er et rundt tal, og det koster stort set det samme, om man trykker 70 eller 80 eller 100. Ja. Så det er 100, så har vi lidt ekstra. Ja. Det vil sige, hvis vi får et nyt medlem en gang imellem, der siger, jeg vil egentlig godt se, hvad I havde dengang i vores blad, så kan vi udlevere en overgang til sådan en medlem. Ja. Hvordan kom du ind i foreningen? Ja, det er jo en lang historie. Ja. En meget lang historie. Det startede allerede, da jeg var dreng. Ja. Min morfar var, det hed havemand dengang, det er vel det, vi kalder gartner i dag. Ja. Hvor han så boede ude i Sjællandlund derude, og han gik rundt, og der var skove lige omkring. Og jeg så meget op til min morfar der. Ja. Og jeg fulgte med ham i tygt og tyndt, man så må sige, når jeg var på besøg derude. Så vi gik rundt, og han forklarede mig om naturen og planterne. Og der kom min interesse egentlig. Ja. Og så har jeg vel været en 6-7 år. Så kom netop min morfar der, med han havde fået fat i sådan et akkumulatorglas, som man havde dengang, med nogle fisk i. Jeg kan ikke huske, det nok var nogle svære drager, gubi eller sådan noget, hvad der nu var. Det er jo altså længe siden efterhånden. Ja. Og så startede det, så fik jeg et lidt mindre akvarie, der stod hen i vindueskammer. Det blev smadret grønt lige pludselig, og alger og sådan noget. Ikke? Men på en eller anden måde, så efterhånden, så fik jeg nogle flere akvarier, og begyndte sådan mere seriøst at sige, at der er nogle fisk, og der er nogle planter, og man skal lige prøve at se, hvad er det egentlig for noget, det her. Ikke? Ja. Nogle fisk passer sammen med andre fisk, og nogle planter passer sammen med nogle fisk, og passer ikke sammen med andre fisk, og nogle fisk slet ikke er planter i det hele taget. Så begyndte at få den der viden, og så synes jeg især planterne, netop fordi nu, min mor fra gartner åbenbart har lært mig en hel masse om det, at det var spændende. Så jeg begyndte selvfølgelig at undersøge planter og finde planter og dyrke planter i mine akvarier. Okay. Så på den måde er jeg så vokset op, og så er det selvfølgelig blevet mere og mere, efter man er blevet voksen. Nu er børnene flyttet hjemmefra, så nu har man lidt mere tid igen, og så har man lidt mere tid for det. Hvordan fandt du foreningen? Jeg har faktisk været med i en anden forening før, for mange år siden, fordi jeg kom i en akvarieforretning meget og snakkede med de dernede. De var så flere medlem i den forening, så kom jeg ind der. Ja. Så fik jeg selv børn og havde ikke rigtig tid til at passe sporten på den måde der i en del år. Og så nogle af mine kolleger var så i en anden forening derude, nogle af dem jeg arbejdede tæt med, sammen med. Nu siger du sporten, hvordan er akvariesporten, som man også kalder det? Ja. Er det sådan, at man konkurrerer med, der har flotteste fisk, eller er det indretningen af akvarierne? Der er også konkurrencer i alt muligt. Han har sagt, der findes konkurrencer i at have nogle flotte fisk, der findes konkurrencer i at have nogle flotte akvarier. Ja. Der findes udstillinger, hvor man udstiller sine fisk, man udstiller sine akvarier. Der findes forskellige typer af fisk, og selvfølgelig på den måde også forskellige udstillinger. Ja. Vi har kilier. Det er små farvestrålende fisk, som er meget specielle, for eksempel, som går i små akvarier. Der har man kileudstillinger gang om året, hvor man kan se de her fisk. Ja. De lever, de fleste af dem i hvert fald, ikke ret længe til gengæld, men de er nemme at få unger af. Ja. Og så på den måde er der nogen, der holder dem, og andre holder måske store fisk, cyklider for eksempel. Der er også adskilte foreninger inden for foreningen med de forskellige altså cyklideselskaber. I vores forening er vi bred, men der findes specialforeninger for de forskellige typer fisk. Ja. Men vores forening, Københavns Akvarieforening, den er bred. Ja. Den omfatter alle fisk. Ja. Saltvand er noget, vi ikke gør så meget ved, men ellers alle fisk. Men jeg har alligevel haft foredrag om saltvand. Det har vi også, set på, på programmet her. Ja. Men ellers er det ret bredt, vi favner med planter og fisk og det hele. Hvor nogen går meget specifikt op i diskusfisk for eksempel, eller noget andet. Ja. Hvordan med indretning, hvordan konkurrerer man i det? Når man indretter et akvarie, der er selvfølgelig forskellige ting, man skal hensyn til. Man har nogle fisk, og man har nogle planter. Og planterne skal være sådan, at fiskene føler sig trygge i det niveau, der er mellem planterne. Det er habitat, vi har mellem planterne. Mange gange er det sådan, at visse fisk de er lidt nervøse. Men hvis man har mange planter, så de har nogle gemmesteder, de kan trække ind i, så finder de ud af, at de har nogle steder, de kan gemme sig, og så er de godt kommet frem og vise sig. Hvis ikke de har gemmesteder, så er de bange, og så er de sky og står nede i hjørnet og trykker sig. Ja. Så sådan nogle ting skal man selvfølgelig tage hensyn til, når man indretter et akvarie. Hvad er det for fisk? Passer de til planterne? Passer planterne sammen? Passer planterne til det, man nu har valgt af fisk? Hvis man nu har valgt, har man valgt saltvandsfisk for eksempel, så skal der jo ikke ferskvandsplanter i og omvendt. Det er jo helt logisk selvfølgelig, ikke? Men også, hvis man har fisk, der godt kan lide at gå i kødt og surt vand, skal man selvfølgelig have planter, der passer til det formål. Man skal have fisk, der passer sammen, som passer til hinanden og passer til det
man nu har planter og vand i akvariet. Så sådan nogle ting, det er det, man vender i en akvarieforening for eksempel. Ja, så er I også nogle ture, I tager ud på? Vi har en tur en gang, men vi har en sommertur som regel en gang om året, hvor vi tager ud og kigger på et eller andet, og det kan godt være noget helt andet end fisk. Ja. Men som regel er det noget, der relaterer på en eller anden måde til fisk. Ja. Her i sommer havde vi en tur til Øresundsakvariet, ja. Og mens vi var på de kanter, så var vi inde i Hillerød og se på Falkonergården, hvor de har falke, ja. Som var meget, meget spændende. Og da vi havde en times tid til os i midten, så var vi inde og kigge på en orkidégartner, der ligger i Fredensborg. Så. Ja, det er jo også en anden forening. Det er igen en anden forening, så, ja. Så altså, vi har mange oplevelser, når vi har sådan noget. Ja. Og det er også lidt bredt samtidig, ikke? Men selvfølgelig er det normalt noget, der har med naturen at gøre. Ja. Men det er jo det, der er spændende, det er jo at arbejde med levende ting. Ja. Det er jo fascinerende, hvor mange måder der er at leve på. Ja. Og det er jo det, der gør det spændende med at arbejde med sådan nogle ting. Ja. Jeg synes også, det virker. Det bliver mere og mere. Hver gang man lukker en ny verden op, så bliver det spændende. Ja, det er klart. Hver gang man lukker en dør op, så er der en masse udsigt. Så får man øje på noget nyt. Så er der en ny dør, man kan lukke op. Endnu mere nyt, og på den måde får man altså en meget bred vinkel at se ting på. Det er jo nok, jeg tror meget, det er nysgerrigheden, der gør, at vi bliver ved med at synes. Ja, det er klart. Altså, mennesker er nysgerrige. Ja. Vi vil vide. Hvad er det for noget? Jeg tror mange gange i starten, når man vil have akvarie, så er det farver, man går efter. Og senere, så er det adfærd og sådan noget. Første gang, så er det sådan en gubier med nogle store, flotte haler, der svømmer rundt der. Det er spændende nok, og der er nogen, der går op i det, og det er helt i orden. Men man opdager, at der er altså også andre fisk, som har andre gode ting, man kan se på. Ja. Vi snakkede om cichlider før. Ja. De har jo yngelpleje. Og det er jo fantastisk at se sådan to fisk gå og passe deres unger. Sådan en flok på måske flere hundrede unger, de går og passer på, og jager alle andre fisk væk, så ungerne ikke bliver spist. Ja. Det er jo simpelthen så rørende at se. Men det er jo også fascinerende for os mennesker, der også har yngelpleje. Ja, det er så klart. Derfor bliver det jo spændende. Ja. Så altså, der er jo mange ting, man kan opleve. Ja. Og så var vi inde på killefisk, som er interessant på den måde, at det fisk, der lever i vandhuller, der tørrer ud om sommeren. Ja. Og de lægger sig æg, der kan ligge tørt. Hvis man har sådan nogle fisk, så kan man samle æggene sammen, og man kan lægge dem i en plastikpose med noget fugtigt bagnum, og man kan sende dem verden rundt, og 3 måneder efter kan man hælde vand på, og så kommer der fiskunger. Ja, jeg hørte en historie om, at afrikanerne, de troede, at det var fisk, der regnede ned fra himlen, fordi de vidste ikke, hvor de var, de var kommet fra. De kom fra æg, der havde ligget i tørt mudder i månedsvis. Ja. Og så kommer regnen, så kommer fisken. Ja. At hver gang der er en nyt verden, nu er du gået ind i planterne, der er jo også en hel verden inden for det. Alle de måder at være plante på, det er jo også spændende. Ja, der er selvfølgelig alle vores akvarieplanter, men derudover interesserer mig jo i det hele taget for naturen og for planter i naturen. Ja, så. De kommer jo fra naturen. De kommer alle sammen fra naturen, ja. Og det er meget sjovt, for hvis man går tilbage i de rigtig gamle akvariebøger, så havde man jo ikke alle de planter, vi ser i dag, fra troberne. Ej. Så akvaristerne dengang var nødt til at gå i naturen og finde dem her i landet. Ja. Og der er faktisk mange meget flotte akvarieplanter, om jeg så må sige, i vores små søer rundt om, hvis man bare kan finde dem. Ja. Desværre må vi sige, at i dag har vi så høje temperaturer i vores stuer, at der kan de ikke rigtig lide at leve akvarierne. Men i gamle dage, hvor vi måske havde 18 grader i stuen, der kunne man altså holde de der planter i vores akvarier. Levede folk sådan mest i 18 grader før? Det gjorde de faktisk, ja. Ja, det var også der blev forventet med. Vi blev forventet med alt vores fjernvarme og radiatorer, og jeg ved ikke hvad. I gamle dage var den kakkelovn stående hen i krogen, og hældte kul i der om aftenen, og så om morgenen var den næsten gået ud, og så var temperaturen kun 15 grader måske, ikke? Og så fyldte man nogle kul på, og så kom man op på 18, 19, måske 20 grader i løbet af dagen. Ja. Men sådan er forholdene jo ikke i dag. Ja. Og der stod så et akvarie hen måske op ad en kold ydervæg, og den. Det havde måske kun 15 eller 17 grader i akvariet dengang. Ja. Så der kunne man holde de der planter, men det kan man ikke i dag. Nej. De smelter simpelthen. Ja, de kan ikke tåle. De kan ikke tåle. Der er for lidt lys i forhold til den temperatur, de skal have. Ja. Når temperaturen hænger sammen med lyset og. Altså, det er ligesom, hvis du løber og bevæger dig meget, så har du et højt stofskifte. Hvis planterne har høj temperatur, har de brug for at vokse meget, så har de også et højt stofskifte og skal have meget lys for at leve. Ja. Så. Der er altså sammenhæng i det. Hvor mange akvarieplanter har man egentlig i øjeblikket, man har registreret? Ja, det er jo svært at sige, men de akvariebøger, vi har, omhandler omkring 400-500 arter.
Ja. hvoraf en del af dem ikke er særlig egnet til akvarie. Det må man så tilstå. Altså desværre bliver der solgt planter, som ikke er egnet til akvarie, også i akvarieforretninger. Ja. Men en 300 arter, måske 400 arter, kan man nok sige, vi kan holde i vores akvarier. Ja. Nogle er nemmere, og nogle er ikke så nemme at holde. Nej. Og jeg har hørt, du har en hjemmeside med, Jeg har hvor en lille man. hjemmeside med nogle planter, men jeg må Ja. sige, jeg er en om den, og da jeg startede for mere end 10 år siden, var der ikke ret meget på nettet af den slags, og der synes jeg, det var interessant at komme op med noget, som folk kunne læse, og det var også meget besøgt dengang. Ja. Men i dag har vi jo de store plantegartnerier, har deres hjemmesider, og Jamen, jeg vil så sige, det den er lidt anderledes, den din er lidt hjemmeside. anderledes måske, ja. Ja. Hvor de tænker mere kommercielt, Ja. hvor du tænker mere på, om det er egnet Hvordan det eller passer til akvariet, ja. ej. Ja. Det synes jeg også er det gode ved det. Ja. Men den her har så ikke haft så meget tid til at passe. Nu er jeg jo i vores forening, der er jeg bestyrelsen og passer en hel masse Ja. arbejde der. Og jeg har en anden forening, jeg er med i bestyrelsen i også, så jeg har rodet mig ind i en hel masse andet. Ja, man skal jo passe på med, Så hvad man roder sig ind i, ja, det skal lige man. pludselig. Så Så har man ikke så meget tid. nej, det kniber lidt en gang imellem. Ja. Så det er så gået over min hjemmeside desværre. Ja, men det der er kommet ind, det er det, der er Det der. ligger der, og der er Ja. selvfølgelig de ting stadigvæk. Ja. Og jeg prøver også indimellem at få noget nyt. Ja. Desværre, et problem er at skaffe billeder. Ja. Og selvom man har planterne, er det ikke altid, at man kan lave et billede af planterne. Fordi når man kigger ind i et akvarie, kan man tydeligt se den plante. Når man tager et billede, så drukner den måske mellem noget og det andet. Ja. Fordi der står nogle blade for et eller andet, der skygger, som gør, at planten træder slet ikke naturligt frem. Nej, men så er det også det, du siger, at du vil helst have, at den står sammen med noget andet. Den Fordi skal helst mange stå gange, i det miljø, den er i et akvarie, ja. ja, fordi mange gange, så ser man jo gartnerierne, når de sætter den på, så står den alene, Ja, planten, ja. og så er det bare den. Ja. Men det, du kan godt lide, at den Jeg er. kan godt lide, at den står i miljøet, og man kan se, hvordan den vokser i sit miljø, når den er nede i akvariet. Ja. Og det er klart, det er sådan en forskel. Det er en tydelig forskel fra de store gartnerier og mange af de andre, der laver et billede, hvor man tager planten og sætter i et specielt akvarie og tager et billede af den plante alene. Ja. Hvor mange er der i foreningen nu af medlemmer Vi efterhånden? er sådan lige godt 50 i øjeblikket. Hvor mange har jeg været op på? Jamen så i gamle dage var der 200-300 medlemmer i sådan en forening. Ja. Men foreningskulturen er jo lidt død i øjeblikket. Ja. Der har været for meget med internettet. Folk har gået på internet, og det har været så nemt. Ja. Men det er ligesom om, det er ved at vende tilbage. Folk opdager, at der er så en social side i det her også, Ja, som jeg giver tror, noget. det sociale er det, de efterhånden vil komme til at Ja. mangle. Der er jo nogen, der prøver at lave sådan nogle, ligesom på Facebook, og Ja, nogle hvor de forum, prøver at ja. lave nogle forumer, hvor Ja. de så mødes et eller andet Ja, og sted de er så også og sådan begyndt at noget. mødes. Og der er faktisk i Jylland nogle akvarister, der har dannet en forening, efter de har været mødt på nettet nogle gange. Ja. Så til sidst har de sagt, det her det er ikke nok, vi må altså også kunne ses, og så har de dannet en forening. Ja. Så på den måde er foreningerne altså ved at komme op igen. Ja. Og jeg håber da også, at der bliver noget mere med foreningerne igen, fordi vi har det altså hyggeligt, vi har det rart, Ja. og vi får snakket om andre ting end lige netop i vores tilfælde fisk. Ja. Så der ligger altså også andre ting i det. Ja. Jamen, det er jo det, mange folk glemmer, når Ja. de hører om foreninger. Så glemmer de, at det ikke kun det. Nej. Men mange gange er det rart at have noget, man kommer hen til. Og Så mødes vi om det så her, ja. mødes man om det. Og så har man da altid noget, hvis samtalen går i stå. Ja, vi mødes om en kop kaffe og hygger lidt og har det rart. Og Ja. på den måde, ja. Ja. Det er en helt anden side af foreningslivet også, som man mangler fuldstændig, når man sidder med internettet. Ja. Det tror jeg også. Hvis man leder efter en forening, så skal man huske, at det ikke der er mange, jeg har snakket med, de tror, at foreningen det er kun lige den ting. Nej, det er det Færdig. bestemt Men ikke. det er det jo Nej. ikke. Det er det. Nej. Så det er jo en rar ting. Og Ja. selvfølgelig kan man sige, at internet er rigtig godt, fordi man kan hurtigt finde en masse informationer. Men så er det med at sortere bagefter. Og det er Ja. det, vi så prøver i foreningen, ligesom at kunne sige, nå ja, men der er de ting, og der er de ting. Ja. Og nogle af dem er godt, og nogle, det skal man nok holde sig fra. Ja. Der kan vi altså sortere, fordi vi har en vis viden om det. Ja. Og det er jo altid rart at møde nogen, der ved Ja. lidt. Det Selvom håber jeg i hvert fald, ja. man siger, den, der ved alt, siger han ved alt, han er idiot. Altså jeg Men plejer gerne at sige, jo mere man lærer om en ting, jo mindre finder man ud af, at man ved om den. ja. Det er rigtigt. Der er altid noget bagved. Ja. Og det er ligegyldigt, hvor meget man ved, der ligger altid noget bagved igen. Ja. Og hvis man har en lille cirkel, man ved noget om, så er der kun en lille cirkel udenom. Har man en stor cirkel, man ved noget om, så er der en stor cirkel udenom. Ja. Det er jo også min erfaring. Ja.
Så sådan er det. Ja. Så vi kan altid blive klogere. Ja. Ja, så er jeg kommet her til KA, det er Københavns Akvarieklubs forening, som holder møde her i Valby Medborgerhus. Og der, jeg har hørt noget om, at det er noget om Malawi, Malawisøen, som vi skal høre noget om akvariefiskene der, og hvordan de lever i naturen. Og kom med indenfor. Malawisøen er hav og ferskvand. Det kunne ikke gå hurtigt nok fra, vi var desværre lige strandet nogle dage i Lilongwe i hovedstaden. Den ligger altså inde i landet, den ligger ikke i, ud til søen. Så det kunne ikke gå hurtigt nok med at komme ud og kigge. Det er min kone, der så det er så sød. Og jeg vidste jo godt, hvordan Malawisøen så ud. Det var masser af klipper og fisk. Det var jo med at komme ned til vandet så hurtigt som muligt. Så møder man en sandstrand. Og det viser sig faktisk, at det er det mest attraktive, når man er lokalt dernede, at man gerne vil bo ud til en sandstrand. Så kan man jo bade. Og det er især, når man bor i stedet, hvor det blæser, ligesom Vesterhavet, blæser en pelikan der. Det er endnu bedre, fordi Malawi har en, faktisk Malawisøen og Victoriasøen, ikke så udbredt i Tanganyikasøen. De har en lille ikte, en lille parasit, der hedder Bilharzia, og den kan forårsage en sygdom, der hedder bilharziose, også kaldet sneglefeber, og den er altså ikke til at spøge med. Den er simpelthen en lille ikte, der går ind, og så laver den så godt rundt i din blære, og kan danne nogle små syster derinde, som ikke udvikler sig til kræft. Og man plejer at opdage det her, man får blod i urin. Og så er det ikke så godt. Men den er nemt at forebygge, og den kan også kureres i det tidligere stadie. Men det er ikke så rart at tage sådan en masse profylaktisk medicin, når man også har malaria, og man også er nødt til at tage næste kur en gang med. Så folk de vil jo gerne bo også der, hvor de ikke har sten og jok på, så søg med strand, med faktisk sommerhuset. Der er sommerhus lå lige oppe bagved, både dem og Søns store sommerhus, så man kunne lige løbe ud i baghaven her og så bade. Der er ført en allemandsret her på strand, så alle kan færdes. Lidt ligesom i Danmark. Ja. Det er så et sydligere Afrika, vi har her. Vi har Malawisøen her, vi har jo hele Rift Valley her, som jo er tusind gamle. Vi har Malawisøen her, vi har Tanganyikasøen her, og så har vi faktisk den største af alle sammen med Victoriasøen. Men Victoriasøen er der ikke rigtig noget at skrive hjem om, fordi den er, ja, det er bare en stor lavvandet sø, og den er frygtelig fauna forurenet. Det vil jeg ikke komme ind på. Der er en lille sø her syd for Malawisøen også, som hedder Lake, eller det er lige meget. Men der er faktisk også flere af vores akvariefisk, der kommer derfra. Blandet af blå delfin, den kommer derfra, og også et par stykker til. Men som I kan se, så det er Malawi, hvor stort det er. Det er ikke særlig stort, og grænser op til Mozambique. Og Zambia, som jo er et kæmpestort land, og meget rigere faktisk end Malawi. Zambia har minestruktur, eller har minebrug mange, mange år, en minedrift. Og det har gjort, at folk har ikke så mange børn, og de sender deres børn i skole. Så for at gå fra grænsen fra Malawi til Zambia, det er helt fantastisk. Fordi folk virker meget velformuleret, meget velgestikuleret og veluddannet. At de så er kun er halvt så gæstfri som alianer, det er så en anden sted. Og så er der Tanzania op nordpå, som vi ikke var, selvom vi havde en invitation til at komme over. Det var jo lige oversøgen, som min ven der bor der sagde. Men det blev ikke den her omgang. Klik på musen. Jamen, jeg klikker på musen. Det er det fakta. Det er verdens 9. største. Og man ser fisk lige med det samme. Det er helt fantastisk, når man er akvarist og interesseret i musik, og man kommer ned. Fordi fisketætheden er enorm. Især på de øer, der hvor vi var, der var det faktisk fredet. Og jeg mener, at man kunne godt se en lille forskel på, om der var fiskeintensiv der. Skal så ikke sige, som det er akvarist-fangstationer. Det er nok lige så meget lokalt. Til gryden, men der er altså mange fisk dernede. Og det var bare herligt at snorke rundt. Og det var sjovt nok at se klippeformationer, fordi jeg ved med, at hvis man tog ned i Silvan og købte nogle
toppede brosten der og smed den ned i sådan en valge, og man udstillede sig det meget, så ved akvariedommeren, som ikke har været syd for Nakskov, vil sige, sådan ser det ikke ud i naturen. Fantastisk lækker fisk, som nærmest kommer ind over vandet og er der, og stille og roligt og fredeligt. Den virker i hvert fald ikke særlig flusk. Og den kunne jeg egentlig godt tænke mig af derfra. Det er simpelthen det. Der står jeg der med kameraet nede i vandet. Det er sådan nogle billeder, jeg har. Jeg havde sådan en lille fangstboks med, som jeg har lavet i kryb. Og fanget nogle fisk, og jeg kan se, at de er sindssygt flot. Det er også helt andet at se dem i solskin, end at se dem i... Det er lige taget med et kastenet. Det er, jeg tror faktisk, det er en yellow sea. Nej, det er en trofæus hund, det der, af en eller anden slags. Og den der, der er to billeder. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men det er en rov, faktisk. En rovsklide. Den der rov viser, at den var rimelig sjældent, faktisk. Det var, jeg fik i hvert fald en masse kommentarer inde på, jeg uploadede et billede af den inde på Cyklist, og sagde, det må jeg sige, det er flot, du har fanget den. Men den ville de gerne have af den. 500 kroner parret mindst. Sådan ser hunden ud. Den er jo nærmest en dybvandsfisk. Ja. Og så har vi her. Ja. Og så har vi mest... Ja, vi har jo taget lige set bare igen. Det ved jeg ikke helt, hvad er. Så står min kone og skal til at kaste. Og jeg ved ikke, det gik meget godt i starten for os, men så gik det helt af helvede til. Vi fangede nogle fisk. Det var totalt forbudt, men vores guider var sige, ikke havde. Og så længe man kan se, at det er, at vi satte dem ud igen og sådan noget, så er ikke nogen, der kunne være underrøvet over det. Men vi fik slet nogle fisk op og taget, men det var altså sjovere at få på 500 vand. Der er den igen tæt på. Det er så svært at tage de billeder, for de fisk, der står heller ikke stille og poserer. Det er sindssygt svært. Jeg har dyb respekt. Det er hul, det der, tror jeg faktisk. Det er også sådan en udfarvet her. Og et andet mørke. Det var klimakset, og de fisk, de går hjemme i min akvarie nu, og kammerats Bjarkes akvarie, og så vil jeg lige så ellers sige, at jeg kunne ikke finde et billede, men jeg ville ellers have haft et andet billede, men jeg kunne ikke finde det. Og det er, at jeg ville gerne tilegne det her foredrag til Leif, som desværre gerne i dag. Leif, vi kommer igen. Han er jo død, men han var en lave, men han er format. Så det her, det er tilegnet Leif billede. Så vil jeg sige tak, fordi I ikke havde lykke med. Der er ikke nogen, der vil være med. Fedt. Fedt, Ola Bud. Det var det, der blev fedt, morgen. Sådan, flot og vel. Det er billigt. Jeg kan da bare lide dig. Hvad? Jeg kan bare lide dig. Hvad der lærer mig? Jeg kan fedt kugler. 20 er bud. 20 er bud, ja. 20 kugler. Er der andre, der skal være med? 20 kugler. Skal jeg samme penge? Det går meget til. Der er ikke flere slagsen. Har du slagsen? Ja. 10. 10 er bud. 10 kugler. Der kommer. De kugler, ingen højere. En tiger i jorden. Ja. Så har vi en skille derovre. Kan du bare tilpasse en kugle, så jeg ser det. Jeg glemte at sige, at I skal ikke prøve at have planter og krabbe sammen. Så vi lærer det helt biotopisk korrekt. Så må jeg lige forestille jer krabbe en anden sted. Der er en lille sagittar chocolata. Den giver bare de der 10-15 cm højt. Der er en fokusplante, den bliver vokset og vilde. Og den passer også i Malawi-akvarien. Den gør meget biotopisk i hvert fald. Den trives fint i det der hårde vand. Ja, det var jo det foredrag. Det var meget spændende at høre om Malawisøen. Det var ligesom, at man sad og følte sig, ligesom når man så de første månebilleder, hvordan det var en helt anden verden, man kom ned i, og se de forskellige spændende fisk.
og hvordan det egentlig er, at den verden der ser ud. Det var ret spændende, og det tror jeg, jeg vil opleve en gang til. Nu besøger sig Poul, og han er rigtig god til det med akvarier, så der har vi virkelig en oplevelse. Ja, jeg hedder Lars Bo. Ja, Poul, velkommen til. Ja, og jeg har fået at vide, at du ved meget om akvarier, og vi kan snakke om de ting. Og suge lidt til mig i ordentligt. Ja. Ja, det bliver spændende. Ja, godt. Ja. Jamen, velkommen til. Poul. Kom indenfor. Ja, kom indenfor. Ja, så har vi fået lov at blive inviteret herhjem til Poul Petersen, som er en af de store pionerer inden for akvariehobbyen, og fået lov at se på hans fine akvarier, og snakke lidt, og opleve hvor igennem historien og alt sådan noget inden for akvariehobbyen. Vi sidder her i en dejlig stue og skal snakke med Poul Petersen, som har haft akvarie i rigtig mange år, og har haft en vis viden om de forskellige ting. Og så vil jeg gerne byde dig velkommen til, og så kan du fortælle mig lidt om, hvordan det er med akvarie og sådan noget. Ja, jo, det er jo et meget bredt spørgsmål. Ja. Det er spændende. Det er spændende. Nu har jeg jo involveret mig utrolig meget inden for det med akvarie oppe i. Så det er ikke altid, jeg får så meget tid til mine akvarier, som jeg godt vil, fordi jeg er involveret i foreningsarbejdet. Det er ligesom skomarens børn. Ja, sådan er det. Men jo, det er spændende. Jeg har haft akvarie lige siden jeg var... Jeg havde akvarie, da jeg var barn. Og så gik det over der lige i de der ungdomsår, hvor der aldrig tænkte at trække mere. Og da så jeg blev gift og fik et par børn, så tænkte jeg, nu skal vi have akvarie. Og de skal også opleve det her. Så fik jeg så et lille akvarie, begyndte så småt igen. Og så tog det ene det andet, og... På et tidspunkt meldte jeg mig ind i Københavns Akvarieforening. Det var 1969. Og var egentlig et lidt anonymt medlem i mange år. Det, jeg tror, der gik mange år, før jeg overhovedet viste mig i Københavns Akvarieforening. Og det første møde, jeg deltog i, kan jeg huske, det var det første møde, hvor K.K. Laursen, den gamle pioner inden for hobbyen, han ikke deltog. Han var blevet syg. Og desværre døde han kort efter, så jeg fik aldrig hørt ham, og aldrig set ham leve i livet. Men det var første gang, jeg mødte op, trådte i selve foreningen. Så jeg regner mig egentlig som akvarist fra 1969. Det var da jeg blev med. Og så er det jo gået slag i slag. Jeg var egentlig passivt medlem fra, eller anonym medlem, om du ved, i tiden frem til omkring 1980. Så meldte jeg mig til en hjemmekonkurrence, hvor dommer kommer hjem og bedømmer ens akvarium. Og blev mærkværdigt nummer 2 blandt alle de her gamle garvede akvarister. Det var meget spændende. Og så blev jeg pludselig tilbudt at komme på en dommeruddannelse, og jeg blev tilbudt at komme ind i bestyrelsen. Og så gik det den vej. Jeg blev formand for foreningen igennem en 10-årsperiode, og kom så senere over i unionen og arbejdede videre der. Hvad er unionen for noget? Dansk Akvarieunion. Det er en sammenslutning af danske akvarieforeninger. En slags paraplyorganisation, som er en slags serviceorgan over for de her foreninger i deres arbejde med at køre den daglige drift. Og få nye idéer til møder og lave fælles arrangementer og sådan ting. Har man haft mange fælles arrangementer, eller hvordan fungerer det? Vi har jo en årlig hjemmekonkurrence, altså hvor man kommer ind, udstiller med sit akvarium, deltager i en konkurrence, hvor dommer kommer og bedømmer det, efter hvordan akvariet nu er indrettet for beskueren og for de fisk, der er i akvariet. Og så ser man, hvem har gjort det bedst. Ja. Det kører hvert år. Vi har en opdrætskonkurrence, hvor akvarister året igennem konkurrerer om, hvem kan lave flest opdræt. Er det sådan en mængde opdræt? Hvor mange? Eller er det specielle typer? Eller nej, skal det, de se flotte det er, ud? Eller? Nej, opdræt, det kræver egentlig bare, at det er sunde fisk, der kommer ud af det. Okay. Men det er strategisk om at lave så mange forskellige opdræt som muligt.
og den, der er dygtigst til det, får så et diplom og en titel, der hedder, han er Danmarksmester i opdræt. Ja. Det er jo et led i en nordisk strategi, som vi har været initiativtager til i Danmark, omkring bevarelsen af akvariefisk. Fordi vi mente, at der blandt akvaristerne lå mægtige ressourcer gemt med henblik på at bevare den der diversitet, der er inden for vores dyregruppe. Ligesom man ser de zoologiske haver gøre. Ja, men nu er det jo altså amatører, så man kan jo ikke lave det så professionelt og så stabilt, som man kan. Men man kunne jo få flere at se interesseret for opdræt, og derved kunne mængden måske gøre, at der var større chancer for, at vi fik bibeholdt en del af de fisk, vi får ind igennem længere tid. Fisk lever normalt ikke så længe. Nej. Og så man skal jo stadigvæk opdrætte nye, hvis ikke man skal importere dem. Og en del af arbejdet med bevarme kunne være, at vi producerer flere af de fisk selv. Ja. Og det har også den fordel, at de fisk er mere stabile i de akvarier, vi har herhjemme. Ja, de er mere vant til det vand. De er vant til det vand. Og sådan. Ja. Og så det er altså en af aktiviteterne, og det er jo også en strategi, som blev vedtaget på nordisk plan. Så alle de nordiske lande er gået fælles omkring den her strategi. Ja. Og der kører sig også tilsvarende opdragskonkurrencer i Sverige og Norge. Jeg ved ikke, hvor meget Finland er med. Men jo, de har også gjort lidt. Man har ikke noget med EU og sådan noget. Det har man ikke begyndt på endnu. Der har været en international organisation, men den har aldrig fungeret. Mm. Så den har vi trukket os fra igen. Ja. Det var mere enkeltpersoners lyst til at manifestere sig. Der kommer ikke noget fornuftigt ud af det samarbejde. Mm. Desværre. Nej, men det ville jo være smart, så havde man et større område. Men det altså er, at akvariehobbyen er nok mest udbredt i de nordlige lande, de nordiske lande i Tyskland, England, Frankrig, til vi skal. Ja. Man hører jo også USA. Og så er der USA, ja. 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 Det er rigtigt. Det så det også, man er i gang med at få gang i de der, for at få passet lidt på de arter, vi har rundt omkring. Ja. Vi ser jo desværre, at der dukker arter op, som er meget spændende, men vi får ikke rigtig gjort noget ved opdrætten, og så forsvinder de igen, ja. Før vi rigtig får den bredt ud i en kreds. Ja. Så jeg har også hørt, at man gør det inden for fugle og sådan noget, der er man også gået i gang med, med det samme. Men jeg tror, det er lettere at motivere inden for fuglene, fordi der er lidt flere penge i det. Man ser jo, de fisk, som koster penge, der kan man godt få gang i opdrættene. Men mange af de almindelige akvariefisk koster måske alt for lidt, når det kommer til stykket. Fordi, og laver man opdræt, det er ikke sikkert, at man kan komme af med det, at man kan få det solgt. Akvariehandlerne er mere interesserede i de fisk, der går hurtigt over disken. Og det er altså ikke de her mere eksotiske fisk, medmindre de er særlig farvestrålende. Åh ja. Ja, altså det kan godt være, at, at de ikke går mig over disk, men det er jo det, hvad kunderne ønsker, som der er problemet. Det er det, ja. Og den almindelige, der har akvarium derhjemme, tænker mere på at have nogle farverige fisk, der svømmer rundt i akvariet. Det er først, når man kommer ind i en forening og begynder at gå mere dybt med tingene, at man synes, at de andre fisk er mere spændende. Ja. End de her forskellige kulturvarianter, der findes. Ja, for det er jo det, som mange så siger. Det er de nørdede fisk. Ja. Det er sådan, når man går ombord i de lidt mere specielle ting, hvor det ikke er kun af farverne, måske adfærd og måske landet, der er spændende. Ja, og det er en sjælden fisk. Ja. Det er det. Og hvordan fungerer, hvordan har det fungeret med de forskellige, med foreningsarbejdet igennem tiden? Ja, altså, nu kommer jeg på, hvor langt vi skal gå tilbage. Ja, men hvis vi starter med starten, det er jo simpelthen begyndelsen af det her århundrede. Der var det jo en hobby for de folk, der virkelig havde penge. Ja. Det var dyrt dengang. Ja. Det var meget dyrt. Og sådan en mindre silberfisk, du kostede 2 kroner, ikke? Og vi så lige og fandt ud af, at bonusløn dengang for en håndværker kunne være omkring 18 kroner om måneden. Ja.
så er 2 kroner jo en ret høj pris for sådan en lille fisk. Ja, det vil den koste snart. Og skulle have nogle af de andre fisk, der kom ind, så var de altså dyre. Så det var folk, der sad på topposter i industrien og så videre. Men der var det indimellem, så var der pludselig også en postbud og en telegrafist og så videre, der pludselig var medlem også. Ja. Så der var allerede dengang, blev det jo altså et blandet klientel. Men det var folk, der virkelig havde penge til det. Ja. Senere hen, så voksede det jo ganske kolossalt. Jeg tror, i Københavns Akvarieforening arbejdede op på at være op over 500 medlemmer, ja. da det lå på toppen. Men så, jeg tror omkring krigens begyndelse deromkring, der begyndte det at falde igen. Altså det gik tilbage, og det er jo ingen hemmelighed, at akvariehobbyen, som meget andet for ens arbejde, er i lidt i klemme i de her år, altså det er gået tilbage igen lang tid. Ja, hvad tror du, der er årsagen? Ja, for det første, akvariehobbyen er jo en hjemmehobby. Ja. Jeg tror, den tiltaler mange af dem, som også sidder med at arbejde med computeren. Så kombinerer man de ting og dyrker sin hobby og går på nettet for at finde sine oplysninger. Ja. Hvor man før gik i akvarieforeningen for at få oplysningerne. Ja. Så det kan jo være en af årsagerne. Men mangler de, man sagde, så mangler vi også nogen til at lede foreningerne, fordi folk er travlt. De er trætte, når de kommer hjem. De er brugt. Ja. Og så det der med at gå ud og lægge en masse kræfter i foreningsarbejde. Det er svært. Så det ser man også, at de, der sidder i bestyrelsen omkring, det er gerne folk, der lige er gået på pension. Ja, men man siger jo, at vi har mindre arbejdstid, end man havde før i tiden. Ja, og det er måske delvis rigtigt. Jeg tror også, man er mere slidt og mere træt. Ja. Og så er der jo mange ting, der trækker. Ja, fjernsyn og muligt andet. Ja, der er andre interesser, ikke? Så. Ja, fordi ja, jeg skal ikke gøre mig klog på, hvad der er den dybere årsag. Eller der har nok utrolig mange årsager til det. Fordi jeg synes, det er jo, at det er ved at vinde i øjeblikket. Jeg synes, man kan mærke en tendens til, at der er ved at blive en større interesse. Ja. Og det er jo altså ikke fordi, jeg har ikke noget billede af, hvordan interessen er for akvariefisk. Den tror jeg egentlig, jeg har været ret stabil gennem flere år, måske den der stigende. Men der sidder mange, der sidder og arbejder på nettet, og ikke kommer i berøring med hvad skal vi sige, det vi kalder den organiserede del af akvariehobbyen. Ja. Og der ser det jo som om, der er ved at komme lidt mere forbindelse efterhånden. Ja, for jeg tror, at man mangler det sociale, når man sidder på nettet, fordi du mangler også øjenkontakten, og det, at man også kan snakke om nogle andre ting end fisk, når man er sammen. Fordi du bliver jo tvunget til at kunne skrive om én ting, når man sidder på nettet. Jeg tror også, at der er en anden ting. I det øjeblik, du sidder i en forsamling, som du gør i en akvarieforening, eller i en gruppe til et hjemmøde eller sådan lignende, så sidder du, så de ting, du kommer frem med, bliver jo hørt af andre, som også har en vis viden om emnet. Så hvis man der kommer for langt ud med sine synspunkter og sine vilde idéer, så er de andre med det samme og korrigerer. Ja. Så det er som om, at de oplysninger, der bringes på tors her, de bliver filtreret. Ja. Således at man får sorteret de værste vildskud fra. Og det gør du altså ikke på nettet. Ja. Der får du det hele, de mest vilde ting, kombineret med meget dybsindige ting. Og det kan gøre det svært for den, der sidder og sorterer i alt det her og sige, hvad er rigtigt, hvad er forkert. Ja. Så er det jo rart at have en forening, hvor man kan komme ud og snakke med de andre om det. Og vi har oplevet en tendens til, at man nogle steder er blevet trætte af kun at have det her på nettet. I øvrigt, der er mange af de her netgrupper, som så finder ud af at lave hjemmemøder, så de samles igen. Det er derfor, jeg tror, bare en lidt anden form, ikke? Så opstår foreningen. Den er udstruktureret, ikke? Ja. Og der er nogle steder, hvor de går ud og prøver på at danne en enig forening. Ja. Det har vi set på steder i Jylland. Så jeg tror, der er ved at komme en kobling, og det er også nødvendigt, hvis foreningsarbejdet skal overleve. Ja. Når du sådan har arbejdet med fisk så mange år, har du så fundet ud af nogle bestemte, som du synes, du brænder mest for? Ja. Oprindeligt så kunne jeg lide, at der arbejdede med så mange fisk som muligt. Altså, hver gang der kom en ny spændende fisk på markedet, så skulle jeg have den. Ikke? Men jeg fandt ud af, at skulle jeg vide noget mere omkring de her ting, og mere dybden, så måtte jeg koncentrere mig om en mere snæver gruppe. Og snæver gruppe. Jeg valgte altså kappelaksen eller tetraerne, og begyndte at dyrke dem.
Også med henblik på at gå ud og holde foredrag. Ja. I de forskellige akvarieforeninger. Og så også udelukke alt andet. Så godt som. Ja. Så du kan se på min akvarie derinde, så er det hovedsageligt tetraer, jeg har. Så en gang imellem, så falder man i, ikke? Så skal man lige ansigt lige videre, eller man skal lige have noget andet, ikke? Men sådan er det. Ja, ja. Hvor stor er den familie inden for? Det ved man egentlig det, hvor mange der er. Hvor mange fisk der er? Det nej, er karpelaksfamilien. Der er, nu er det hovedsageligt de sydamerikanske, jeg interesserer mig for. Ja. Og der findes i hvert fald over 1200 beskrevne arter. Og så findes der omkring 300 i Afrika. Ja. Og der er en spændende historie over der mellem samhørigheden mellem de afrikanske og de sydamerikanske karpelaks. Ja. Og hvorfor findes det lige nede i de to verdensdele og så videre. Er det fordi Afrika ikke engang har hængt sammen? Ja, ja. Og det er der en meget spændende historie omkring. Ja. Altså, det er udviklingshistorie. Ja, ja, fordi man kender jo Kongo-tetra og forskellige, men man har ikke alle de andre der. Vi så jo ham, jeg var jo til et foredrag om Malawi-cyklider, ja. Og der viste han jo også nogen, de er fanget der i området, de ikke havde set før. Ja, ja. Det synes jeg var meget spændende. Hvis vi ser på Malawi-cyklidderne, Malawi-søen, Tanganyika-søen, der ligger helt i det der store... Riften der. Ja. Den udvikling, der finder sted der i dag, en tilsvarende udvikling fandt sted dengang Sydamerika løsrev sig fra det store fælles, store kontinent. Tangania, ja. Og man har konstateret, at de steder, hvor der sker sådan store geologiske forandringer, der sker der jo altså også en meget kraftig udvikling, rent biologisk, og altså blandt andet også på fiskefronten. Oh ja. Så hele den der udviklingshistorie er egentlig meget spændende. Oh ja. Der er store sammenligninger. Det, der skete dengang med karpelaksene, er det, der sker i dag med cikliderne. Oh ja. Og hvor man kan se, at mange af cikliderne i Malawisø for eksempel ligner hinanden. Oh ja. De er nok bliver mere forskellige, ligesom tetraerne er blevet mere og mere forskellige. Oh ja. Så, jo. Eller Darwins finger. Ja, ja. Ja, så har man jo fundet, at det går stærkt nogle gange, ikke? Altså, man tror, det er noget, der sker over meget, meget, meget lang tid. Men netop med Darwins finger har man fundet ud af, at det er noget, der sker på ganske kort tid. Ja. Fordi det er jo faktisk i miniature, der sker Galapagosøerne. De starter et sted som vulkan, og så flytter det sig hele tiden væk fra, og det er jo det, Afrika også gør. Madagaskar og ja, ja. Fra tidens løb, der var det jo Afrika og Sydamerika, der deltes der. Ja, ja, ja. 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 Så jeg har slået mig på de karpelaks, der findes i Sydamerika, og jeg synes, det er lige. Ja. 1200 arter, der er noget at styr på. Og hvor mange har du prøvet? Det ved jeg ikke, det er ikke tæt på. Og jeg har prøvet en 100 stykker måske. Ja. Ja. Du er også begrænset, hvor mange af dem vi ser herhjemme. Der er også nogen, der måske ikke er så egnet. Der er mange, der ikke er egnet. Ja. Og der er mange, som er sådan sølvfarvede fisk, ja. Som ikke er særlig attraktive, og derfor ikke bliver taget hjem. Så vi ser dem ikke. Hun tager, de kommer nogle gange med som bifangster, ikke? Ja. Og så stopper og kigger på sådan en og siger, hvad i alverden. Ja, hvad er det for en? Hvad vi har fået her, ikke? Så det er jo meget spændende at se, om man kan finde ud af, hvad det er. Ja. Men mange gange så er det altså ubeskrevne arter. Ja. Så bare kommer med, når man tager sådan en stimefisk, så er der nogle gange andre i flokken, ikke? Ja, det sker jo, at der kommer noget bifangst. Det er spændende, ja. Og det er spændende. Det er spændende. Ja. Er der mere, du gerne vil fortælle noget om? Eller skal vi se os... Og slutte nu. Så skal vi, ja, fordi så skal vi ind og se dine akvarier derinde. Ja, det kan vi se. Ja. Inden ikke. Ja, men der skulle også vælge at kigge på menageriet, som jeg kalder det. Ja. Så der har du mit største akvarium, 400 liter, hvor jeg har et par skivekarpelaks. Ja. Og så går der sådan en norsk flag. Ja, nogle lidt ældre. Lidt ældre udgave, ja. Ja. Der er også nogle to tilbage, så man kan godt se det her lidt udlevede fisk. Ikke? Er der noget kønsforskel på den der? Ikke andet end kropsformen. Kropsformen. Så, og jeg ved, at de har lagt æg. Jeg har set dem, når jeg går i lejr og lægge æg, men jeg har aldrig kunne få fat i æg. Nej. Så. Desværre var der jeg havde en større flok, men der var mange, der forsvandt her, da det blev rigtig varmt. Det
Og så var vi tilfældigvis på ferie lige den uge. Altid. Og så var det skidt. Og så faldt jeg jo lidt ud af rollen, men det er jo karpelaksen en gang, men jeg faldt fra den der lille zebra, så glider det. Ja. Det går så sammen med nogle tætere, men... Den er meget smuk. Ja, den er jo spændende, fordi den ligger ikke mange steder. Ja. Men nu har jeg så mange af dem, så jeg tror, de neutraliserer hinanden, for ellers så tror jeg, der vil være forfærdeligt slagsbrug. To par, så vil de gå i krig med hinanden, ikke? Ja. Men nu er der så mange, så der er ikke mindre end fem par, der ligger æg og unger engang. Hvad er det så for en tetra, der går der? Jeg har kun latinsk navn på den, så Stetia Prion Erotops. Nå. Så er du klog, ikke? Ja. Jeg tror, det er englænderne kalder den Rumpetback Silver Dollar. Ja. Og det er fordi, den står sådan nogle gange så på tetra-manier og kører sådan ned med hagen, ikke? Og så stille i vandet. Ja. Men den bliver ikke lige så stor som Silver Dollar. Den bliver ikke større. Nej. Den bliver ikke større. De er fuldvoksne, det her. Kan man se forskel på hænder og hunder på dem, eller? Hvis du er heldig, så kan man måske se det på kropsformen. Det er kun kropsformen. Ja. Der er ikke noget med rygfinder eller noget som helst på dem. Ja, Ben Johansson fra Vesterbro, han kiggede på mig og sagde, jeg synes, jeg kan se nogle af dem, at hunderne er lidt kraftige om buen. Ja, det er hvis de er rumsvære. Ja, så er også det her og lidt af kroppen, kropsformen. Ja, sådan lidt mere hård. Ja, men det er en meget... Så der er måske nok et par. Hvis man kan finde. Men så er det ved med at fange den, når vi først stikker kæft. Ja, det er hold fokus. Ja. Ja, min enige tetra, den har jeg jo det i de her 12 akvarier. Hvor jeg, det akvarier er bestemt, det er en bestemt størrelse, som passer helt meget godt. Ja. Så det er der, hvor jeg har de fleste af mine akvariefisk. Ja. Nu har jeg sådan en vinkel tetra gået ned i bunden, det er fordi det er blevet udnævnt til at være pensionistakvarie. Og det er en ældre en der? Ja, jeg har prøvet at sætte en flok ned til ham. Ja. Men han slår mig ihjel. Så jeg tror ikke sætte dem sammen med den flok derovre. Og de er meget aggressive? De har jeg ikke oplevet før, men den her er i hvert fald. Så nu har han fået lov til at gå for sig selv dernede. Og så købte jeg en ny flok. Ja. Og ellers, så der kom nogle gubier ind, en ældre skubier ind, som midt i det hele, og der så er det. Så er det karpelaks og nogle zebrafisk. Jeg fik lavet et opdræt af zebrafisk. Ja. Fordi jeg skulle øve mig i det der med at lave opdræt af altså nogle, der lavede så små æg og så små. Ja. Så bruger du så planter, eller hvad bruger du til, at de ligger æg på? Nej, det gør jeg ikke. Der har jeg sådan nogle yngre akvarier her med noget som nylon. Ja. Men altså, jeg ikke kom så langt med det her med opdrættene. Nej. Det tager tid, og jeg er jo lidt involveret i forskellige ting. Ja, men det er jo sådan skummerens. Så er det en spændende tetra derovre. Ja, hvad er det for noget? Det er så blevet en løveæg, som er en, hvad skal jeg sige, ny fisk i handen. Ja, den har en meget smuk farve. Det kunne være spændende at få. Ja, den er sådan lidt pastellagt, lidt gul i kroppen, ikke? Og så vil det droppe, og det røde lige finder. Ja, så er der et par sorte næren, der går der. Der går et par sorte næren, ja, de var heroppe i akvariet sammen med den her børste dernede. Ja. Og så gennem de sårede hjørnet, men så snart den stime kom ind, så følgte de bare med. Ja, så kom de op i stigen, og så Ja. Du trives de godt. Det var sådan et par, jeg havde til rest efter en gruppe, som efterhånden uddød. Ja, og så går vi ned til noget tandkarpe. Ja, det er noget helt andet. En celebes næbfisk. Det er de her fisk, som er så anderledes, at den måtte jeg lide. Ja, men de er også spændende. Og de føder meget store unger. Ja. Den første fisk, jeg fik at vente, fik noget nogen, der var over 24 mm. Men de når ikke at æde ungerne? Jo, de gør. I det her gang gør de. Og nogle gange også, hvis jeg tager en hund op, og lader den gå for sig selv, når jeg synes, den er hårdsværende op. Så nogle gange, så må den gå i stå. Så kan jeg den gå i 14 dage, der sker ikke noget, så må jeg sætte den tilbage. Ja. Men andre gange, så kommer der en gang mellem sådan en 4-5 år. Ja, de er nemme nok at fodre op. Ja, de er så store, så de tager hvad som helst. Og jeg fodrer med at ting, jeg lever med ting, ikke? Ja. Så. Og hernede, der har du så nogle andre. Ja, det er den der. Ja, der er nogle, som jeg tror er en kausia. Men jeg er ikke bestemt. De største af dem der. Det ser ud som om, det er noget andet. Det er den der spiralaks. Ja, så den der, som ikke aner, hvad det er. Den er meget smuk. På en måde minder den meget i fortegnet om grøn næren. Ja. Men jeg synes ikke, der er grøn nok i overkommen. Nej. Altså over på prøven. Så hvad det egentlig er for en, det tør jeg ikke sige. Mm. Det er ikke en af dem, der kommer ind som bifangst, ikke? Ja.
så har du nogle rør til mander. Så har jeg et par mander der, som jeg, ja, nogle jeg også har fået. En som, som vi nedlægger sig derfra. Hvad er det, du har i barker? Er det plante? Hvor jeg bruger sådan nogle småbrød? Ja, det gør jeg nogle gange, og sætter en gruppe ned der, fordi sådan letter sig op. Ja, igen, men, ligesom havedammen. Ja. Sådan en barke til. Det er ikke fordi, det fungerer så særligt godt. Nej. Det går også, det er droppet igen. Så har vi... Ja, jeg har jo selvfølgelig et puderkorn. Ja, det ser, det ser jo spændende ud. Ja, det har... En stod tomt igennem lang tid. Og nu kan man så vel ikke se sit... Men det skal skille op, skal der arne? Det skal der arne. Det kommer så en time nu. Det er jo sjovt med fisk, vi har det sådan, at hvis der kommer fremmed i. Ja, ja. Så mærker vi det med det samme, hvis så forsvinder det. Ja. Altså, kommer og siger, at fisk har ikke har nogen hjerne. Det er forkert. De har virkelig noget fornemmelse af. De har altså fornemmelse af, om der er noget, der er anderledes. Ja, det kan de sagtens. I er oppe på svar. Ja. Jeg har haft dem så længe, så de er ikke blevet udsvandt. Ja. Så. Er det nogle snegle, du har, du godt kan lide at have her? Eller nej. Er det, det er noget, man kan have med? Ja, fordi der er jo nogle akvarister, der gerne vil have snegle, og nogle vil ikke. Der er den der balance der. Fordi, så bare der ikke rummer hjem, så går de jo ikke nogen særlig skade. De kan måske rulle lidt op. Ja. Men jeg har nogle amanuer her, ja, gående, som tager tråd af dem. Ja. Hvis der er flere tilbage af dem. Ja. Det er ikke altid, man ser dem. Nej, de er jo lidt gennemsigtige. Man ser dem jo ikke så meget.